Jeg hedder Mathilde, og jeg er en kakao. Jeg hedder Langben, og jeg er en stork. Okay. Hvorfor er du på billedet? Det er fordi, jeg er ved at uddø på Danmark. Der er ikke så mange mere. Og det vil gerne have mig med på billedet, inden jeg rejste væk. Okay. Hvorfor er du på billedet? Fordi at jeg er et dansk kakaomærke, som altid har fødselsdag. Hvem har opfundet dig? Det har den store kakaogudinde over alle gudinder, Gitte fra kontoret. Hvad med dig? Som en barn mod natur. Okay. Men jeg må smutte. Nå, vi starter ud. Ja. Ej, kom nu. Jeg hedder Mathilde Kakao. Nej, for helvede.